må gerne. Bare nak ham. Nak ham. Hvad fanden er det ham, lille til? Gå væk, Mike, jeg skal fri dig fra de her små børn. Så siger du noget igen. Bare slå, kom nu. Jeg skulle ikke have på fedt, Mike. Hop selv væk. Op på ham, Lukas. Op på ham. Han giver lige en sko efter ham, mand. Her, Lukas. Igen. Fuck væk. Kom nu væk. Er det bare? Kast. Fuck væk, Mike, din lille bitch. Hvad kaldte du mig? Prøv lige at holde det her kamera, så I kan se, hvordan man tæver.